Hej, Nordisk Drama Reading Festival. Jeg hedder Jens Albinus, og jeg skal instruere nogle af de readinger, vi skal lave. Og jeg taler her fra ud fra et toilet, et sted, hvor jeg sidder og gemmer mig. Det er sådan, at meget af grundlaget for teaterarbejde foregår sådan fra skjulte steder. For eksempel det her. Toilet, der også træmmer for vinduerne, og det er sådan temmelig opskønt og lidt obskurt. Og det er jo mange af de steder, hvor dramaet, det er dramas kugler bliver støbt. Det ligger i det obskure. Derfor glæder jeg mig til at komme ud i det åbne landskab og møde nogle nordiske kolleger. Så vi forhåbentlig kan berige det åbne med noget af det obskur og få luftet lidt ud. Det trænger vi vist alle sammen til. Vi ses på Færøerne.